Der er mange unge mennesker og børn, der har brug for psykologhjælp, men som ikke kan få den i øjeblikket. Systemet er desværre sat sådan sammen, så man skal igennem mange led for at få den hjælp, man har behov for. Mine fantastiske elever her på Tobaccoskolen har givet mig nogle statistikker, som jeg gerne vil fortælle jer nu. Cirka 12% af børn vokser op i en familie med et alkoholproblem. Cirka 8% af børn under 15 år vokser op i familier med psykisk sygdom. 10-14% af alle mødre får en fødselsdepression. Cirka 7% af fædre får en fødselsdepression. Børn og unge med sociale og mentale problemer har oftere indlæringsproblemer og sværere ved at gennemføre skolegang og uddannelsesforløb. Mentale helbredsproblemer er årsagen til op mod 60% af tilfælde af frafald på ungdomsuddannelser. Cirka 15% af alle børn har været i behandling for en psykisk lidelse, inden de fylder 18 år. Men der er mange flere unge mennesker, der har brug for hjælp, og vi bruger simpelthen for lidt penge på at hjælpe de her unge mennesker. Og hvad betyder det for fremtiden? Det betyder, at vi har færre velfungerende voksne til at hjælpe vores velfærdssamfund. Der er det psykologhjælp. Jeg går ind for det, og jeg synes, det er vigtigt, at man skal have psykisk hjælp også, men nu fysisk hjælp, det er gratis. Jeg synes at det er en god idé, og fordi der er mange unge, der sådan lider og så ikke har råd til det. Jeg synes på en måde, det er en god idé, fordi dem, der er under 25 har tit ikke et sådan fast job og alt det der, så man ligesom ikke har fundet ud af, hvad man vil være og sådan noget. Ja. Så synes jeg, det er en god idé, fordi det er alligevel ret dyrt. Vi synes, at dem, der er under 25 år, skal have mulighed for at få psykologhjælp gratis. Blandt andet fordi det psykiske er lige så vigtigt som det fysiske, og de kan allerede få fysisk hjælp gratis. Alle har ret til at få hjælp. Vores holdning det er, at unge har brug for den gratis psykologhjælp, fordi at, det er de unge, der er fremtiden for landet.